skal snart til at afrunde vores arbejde om Roald Dahl. Og i stedet for at lave en PowerPoint, som I faktisk er blevet rigtig dygtige til, så vil jeg gerne vise jer et nyt redskab. Det nye redskab det hedder Prezi, og det kan I finde på en hjemmeside, som hedder prezi.com. I kan se det op i venstre side. Når I har fundet hjemmesiden, så kommer I ind til en forside, som ser sådan her ud. Der står Ideas Matter. Og det I skal gøre, det er, at I skal bevæge jer over i højre side, og der skal I klikke på Sign Up. I skal nu til at oprette jer som bruger inde i dette her program, og det skal I gøre i den gratis udgave, og det er den, der ligger aller yderst til venstre. Her skriver I jeres fornavn, og I skriver jeres efternavn. Så klikker I en e-mail ind, og bagefter en kode, og koden skal gentages. Og inden I klikker på Sign Up, så accepterer I lige de regler, der er ved at klikke på den her kasse. Og endelig på Sign Up. Jeg har allerede oprettet mig selv, så nu går jeg lige direkte til login. Ja. Her kommer I ind på det, man kan kalde jeres egen forside. Og min, den ser sådan her ud. Og det første, jeg vil gøre, det er at klikke på den, der hedder New Prezi. Godt. I modsætning til PowerPoint, hvor I bestemmer antallet af slides, som I vil have med i jeres præsentation, så skal I forestille jer her, at i Prezi, der har I en kæmpe stor opslagstavle. Og den kan se ud på forskellige måder, den opslagstavle. Og det kan I vælge ved at kigge dem her igennem, hvad for en I synes, der passer bedst til jeres opgave, vi skulle lave det på. Jeg vælger den, som er markeret heroppe, som hedder blank. Og så trykker jeg Choose. Ja. Nu er jeg inde på min opslagstavle, og den er jo fuldstændig tom. Og det er så min opgave at putte forskellige ting derind på. Alle de ting, som jeg synes er relevant at have med i den Prezi, som jeg skal lave. Og herinde på en opslagstavle, der kan man skrive. Og man kan flytte rundt med sin tekst, der hvor man gerne vil have den hen. Man kan også gå op i de værktøjslinjer deroppe for oven. Der er der noget, der hedder, at man kan tilføje nogle rammer, frames. Og det kunne for eksempel være, at jeg vil gerne have en firkantet ramme, som jeg har måske herude på min opslagstavle. Og den skal måske være så stor. Og hvis jeg lader mærke til, hvad der skete efter jeg gav slip for den, så blev den oprettet herover. Og det betyder, at nu har jeg et lille rum, hvor jeg kan gøre nogle ting, hvad jeg nu har lyst til. Det kan også være, at jeg gerne vil have et billede ind. Og så klikker man, der hedder Images. Og der kan man vælge fra sine egne filer, eller man kan gå direkte til Google. Og så kunne man vælge for eksempel vil have nogle billeder af hunde. Og kunne eksempel være, hvis man ikke er helt tilfreds med det første billede, så ruller man ned og ser om der kommer nogle billeder frem, som man synes er rigtig gode.
Det kan være at sige, jeg vil gerne have det her. Trykker på Insert. Så arbejder den lige. Nu har jeg så mit billede. Det kan jeg flytte rundt med. For eksempel sætte det herover. Så kan det være, at jeg vil have noget tekst nu, så hvor hunden siger. Ja. Og læg mærke til, når jeg også har klikket på den sådan her, så kommer der sådan en minus og en plus. Og en hånd, der gør, at jeg kan flytte rundt på den. Og nu vil jeg for eksempel prøve at minus den her. Og se, så bliver den jo rigtig lille. Og så kan man blive ved med at putte ting og sager ind på sin opslagstavle. Nu vil jeg for eksempel gerne lave en sti, men jeg kan bestemme, hvordan det er, man skal kigge på mine ting herinde. Så vil jeg gå herfra til min ramme heroppe, og til mit billede, og til min lille skrift hernede. Og der kan jeg lave den lige lidt stor. Sådan. Og så kan det være, at jeg går herind til igen. Prøv lige at gøre den lidt mindre. Ja. Så skriver jeg done og er tilfreds med min sti på min opslagstavle. Og jeg tror, det kunne være sjovt, hvis jeg lige sætter det her. Hvad sker der, hvis jeg gør det? Og måske laver det endnu mindre. Ja. Godt. Nu vil jeg gerne se, hvordan det ser ud, det jeg har lavet. Trykker på Present. Og ja. Så det er min første præsi. Nu får I en opgave. Og I skal lave jeres første præsi. Og i den skal I sætte eller lave en præsi om jeres allervigtigste og allerstørste hobby. Og til den opgave, der får I en hel uge, og I skal arbejde med den derhjemme. Og på næste mandag, så glæder jeg mig rigtig meget til at se, hvad I har fået lavet. Høre om jeres erfaringer. Og vi kan hjælpe hinanden til at blive rigtig dygtige brugere af præsien. Skulle I få nogle problemer undervejs, så kan I skrive til mig over intro. Rigtig god fornøjelse.